Ja. Den. Ja. Og kan du ikke lige skænke op en gang til? Jo, så tager vi den der til at stille på. Kan du ikke lige skænke? Der er ikke kommet ikke ret meget i. Kan du ikke lige fylde lidt mere i? Så. Nej, det skal ikke derned, Maja. Det er den. Nej, det er ikke den, der skal der. Du har låget til et andet sted. Hvor har vi låget henne? Hav. Hav. Har du ikke det i hånden? Nej. Hvor har du det henne? Der. Hvor? Den. Ja, til den der, men til selve den her. Den der. Du har det sikkert i hånden, Maja. Nej. Nej, nej. Okay. Nå. Den vender forkert.